Her ser vi vores skivehøster, eller også kaldet trumleskivehøster, som består af de her to tallerkener, som hver består af har påmonteret tre knive. Det er en maskine, der primært bliver brugt til at lave hø med. Den skærer dybt, altså helt ned i bunden af græsset, og dermed får man noget langt græs, som er rigtig godt at lave hø af. Ja, der er sådan en sikkerhedsbeskyttelse på de her gule dækken, som vi lige har trukket op. Ellers kan man sige generelt, at det er en utrolig driftsikker maskine, en enkel maskine, produceret i Polen, og en maskine, der næsten altid har været i markedet. Medfølger P2-aksel. Her ser vi så, at fra den her side, hvor det er, hvor vi har trepunkt fæstet til traktoren. Den her del slår man selvfølgelig ned, når man skal have den på traktoren. Her er den bare vist i den transportstilling, vi sender den frem afsted med herfra. P2-drevet og et ramtræk, der går ned til tromlerne. Der er en sikkerhedsanordning. Hvis man skulle hænge fast med et eller andet i et eller andet materiale, så slår den fra, om man beskytter maskinen, om bakker sig tilbage igen og kan køre videre. Den stang, man ser her, til når man kører med den på vejen, så kan man skubbe selve maskinen om bag traktoren, og så låser man, og så kan man køre på vejen uden at være bredere end traktoren er. Den bliver, som det ses her, kører klar. Vi har to modeller, en 185 arbejdsbredde og en 65 arbejdsbredde. Den vi ser over bagved der. Ja.